gennemgang af mit website og noget af det, jeg har lavet i forbindelse med min kodning til dette projekt. Først så vil jeg lige gå ind og vise mit GitHub repository, som jeg har oprettet. Og herinde kan man også se, at jeg blandt andet har lavet sitemap-filen, som ser således ud. Det kan man se mere i GitHub. Og så vil jeg lige hurtigt vise min CSS-validation. Den er godkendt. Desværre så har jeg i min HTML nogle problemer med nogle SVG-link, jeg har sat ind, og jeg har simpelthen gennemgået dem så grundigt jeg kunne, og har ikke kunne finde ud af, hvorfor den melder de her fejl. Jeg har prøvet at slette og tilføje, men det er som om, at den ikke bliver godkendt. Så desværre er der nogle fejl i min HTML, som jeg er opmærksom på, og jeg har forsøgt at rette, men desværre ikke lykkedes. Hvis jeg så går ind til mit website, så kan jeg også bare lige hurtigt vise, hvordan at forbindelsen er sikker, og det er et HTTPS-link. Sådan der. Sådan her ser mit site ud. Hvis jeg lige hurtigt genindlæser, så kan man se, at der også er en animation her på dåsen. Så er der noget sne, der falder, og en responsive footer. Så kan man gå ind på smagsvarianter her og se, hvilke forskellige smagsmuligheder der er. Så kan man også gå ind under vores historie, så læse lidt mere om hvorfor alkoholfri øl. Og hvordan brygger vi? Her er der en infografik, der viser selve bryggeprocessen. Og sådan ser websitet ud. Så har jeg ikke udviklet shoppen, men jeg har alligevel lavet en indkøbskurv her, sådan at man kan se den tom og gå tilbage til at se smagsvarianterne. Her kunne der med fordel udvikles nogle buttons, så man kunne lægge i kurv eller lignende. Det har jeg valgt at holde mig fra lige den her omgang, eftersom at jeg fokuserede på nogle andre ting. Som man også ser på mit website her, så følger logoet kun med, og det er lidt fordi jeg synes det passer godt til det design jeg har lavet. Så er mit website også responsive, og det vil jeg lige vise her. Det her er forsiden nu, og når man så gør breakpointsene mindre, så har jeg brugt et breakpoint omkring det der hedder en iPad mini, hvor at der kommer den her burgermenu frem, og hvis man gør den mindre, så bliver selve designet også anderledes. De ændrer sig her, og det har jeg gjort ved hjælp af CSS Grid. Og noget jeg vil vise her i forbindelse med min burgermenu, det er, at på tablet-versionen, der kommer den højre side, og hvis man så går til en telefonversion, så fylder den hele skærmen her. Skal jeg se, om jeg kan vise. Hvis man går ind under smagsvarianter, så vil jeg også lige vise, at det her site også er designet efter Mobile First. Så egentlig, at det her er designet for, at det ser overskueligt ud på telefon, men når man så er på en computer, fylder det hele her. Og jeg ved ikke, om jeg fik vist det, men der er også et link hernede i bunden, der linker ind. Det er sådan, mit website ser ud. Og hvis jeg lige kan få den tilbage her, så vil jeg også lige hurtigt køre en test på den, for at vise, hvordan den analyse ser ud. Jeg har haft lidt udfordringer med at få min performance til at være høj, og jeg tror det skyldes, at jeg har nogle Photoshop og Dimensions filer lagt ind på mit website, plus der også er nogle animationer. Skal jeg se, nu ser det ud til, at den præsterer fint, i hvert fald er det den melder lige nu. Det kan være, det ændrer sig, men noget af det jeg blandt andet har gjort, det er at lave WebP-filer, og det har jeg forsøgt at gøre på alle sider, sådan at det ser godt ud. Så vil jeg lige her til sidst kort vise inde i min kode, at jeg har lavet lidt animationer. Og skal se, det har jeg selvfølgelig gjort ved at bruge nogle keyframes, og jeg ville gerne have tilføjet flere animationer. Desværre havde jeg ikke
mulighed for at nå det lige den her omgang, så har jeg også en robottekst, som jeg disallower, og her er mit sitemap, og ligeledes, skal vi se her under min CSS, har jeg tilføjet nogle breakpoints, og det har jeg gjort flere steder i mit CSS-sheet, og jeg har som udgangspunkt brugt de semantiske tags og forsøgt at holde orden og struktur i min HTML.